Jeg har valgt at opsætte den anden primært på grund af to ting. Det ene er, at det er en kæmpe kærlighedshistorie af sådan mytiske dimensioner om forbudt kærlighed. Og så også fordi det er en fortælling om, hvad der sker, når en, man kan sige, minoritetsperson eller en, der afviger fra normerne, får den øverste magt, og så pludselig skal være det menneske, der ligesom håndhæver vores normer og systemer. Jeg spiller Edward den anden, som er konge af England. Mit hjerte for Edward ligger i, at han er en meget anderledes konge. Og han er ikke en konge, som man forventer, han skal være. Og modet til alligevel at tage magten og forsøge at måske ændre verden til at være en lille smule mere rummelig i en tid, som er meget mørk, som jo er middelalder. Det er ret sej ting at gøre. Og jeg føler mig en lille smule privilegeret over at få lov til at give en stemme til sådan en figur, som er ret sjælden i virkeligheden. Det er så vildt ved det her stykke, at det tager udgangspunkt i en virkelig begivenhed. Ja. En virkelig historisk konge, som gjorde det, da han fik magten og kongekronen. Så sagde han, okay, det første jeg gør er, at jeg inviterer min elsker, som er en mand, hertil for at leve sammen med mig. Og han blev faktisk kaldt også af historisk sådan den anden konge. Så pludselig har vi to konger på tronen. Og det må jo alt andet lige skabe nogle, nogle rørelser. Og særligt fordi, at Edward faktisk er gift. Ja. Og har et barn. Ja. Men hvad der sejt, så er vi jo ude i en kærlighedshistorie af, når ja, shakespearske dimensioner. Ja. Ja. Ikke? Og så er det så mellem to mænd. Altså jeg kan godt sige, at jeg som instruktør i arbejdet med den her forestilling, har den største lykkepose fyldt med skuespillere. Altså det er det vildeste hold at arbejde med. Vi kan udarbejde et sprog sammen, som både er fysisk og sansligt og humoristisk, og vi har en live cellist på scenen. Ja, jeg oplever virkelig, at I er sådan en fælles fortælleorganisme, som har nogle gear, vi sjældent ser på en teaterscene.